Hej igen. Her har jeg taget mig op på produktion for at vise jer om vores slangpumper, som vi har på produktionen her i dag. Som I ser, så er det med spildbakke. Og vores to Dulcoflex slangpumper har en god sugeevne, er intelligente og er fantastisk. Og deres HMI styrenhed adskiller sig fra andre slangpumper på markedet. Jeg kan vise, man kan afmontere for sikkerhed, og de findes mellem 0,5 meter til 10 meter. Valg af dosering til de her to Dulcoflex slangpumper er høj gasne, høj viskositet, slibende og partikler og specielt følsomme væsker. Og lige den her enhed, den skal bruges til fiskeri på land, som er forlud dosering. Den her intelligente og fantastiske styrenhed har vi også på vores andre membranpumper, som beta og gamma. Og i dag har vi jo 2 styks membranpumper på lager, Sigma 3, som har hver sin styrenhed på en 1500 liters doseringstank. Så vil du vide mere om vores slangpumper Dulcoflex eller vores intelligente HMI styrenhed, så kan du e-mail os, kontakte os på telefon, eller du kan klikke på linken herovenover. På gensyn.